agrarøkonomuddannelsen, det er noget for dig, som rigtig gerne vil finde ud af, hvad du er god til, hvad det er, du brænder for, og hvordan du får skabt værdi. Uanset om du har tænkt dig at være selvstændig, eller du skal ud og arbejde i følgeerhvervet, eller i primæreerhvervet som driftleder, så finder du ud af, hvad du simpelthen bare er hammergod til. Du er allerede en super dygtig håndværker. På agrarøkonomuddannelsen, der udfordrer vi din vanetænkning. Vi ser tingene på nye måder. Vi kigger lidt tilbage i tiden. Vi kigger fremad. Vi ser, hvad er det, der rører sig ude i verden. Fordi hvis du gør det, som du plejer at gøre, jamen så får du det resultat, som du hele tiden har fået. Du skal være stolt af det, du laver. Lige nu er der en kæmpe efterspørgsel efter fødevarer. Fødevarer af høj kvalitet og fødevarer, som rigtig mange mennesker er interesseret i. Du som kommende landmand er jo lige netop en af dem, som kan være med til at lave de her meget spændende fødevarer, som der er brug for. Det, der er spændende at se på, det er, hvordan er dine værdier, hvordan får du bragt dem i spil? Hvordan passer det ind på din ejendom? Hvad er det lige præcis, at du skal producere lige netop der, hvor du er? Jeg underviser her på Dalum Landbrugsskole. Jeg underviser i ledelse, kommunikation, strategi, markedsføring og forretningsudvikling. Jeg brænder for at hjælpe dig med at se nye muligheder i et spændende erhverv, som vi alle sammen holder rigtig meget af.